i, at hjernen først er klar til at lære ved tidstiden. Hvad fanden laver vi så i skole klokken 8 om morgenen? My lord the Christian. I aftens udsendelse vil jeg kaste lys over en gut ved navn Ibo. Han har et mål i sit sind. Kan du ikke lige fortælle os, hvad det er, bro? Jeg vil bare lave damer, mand. Bare have det sjovt, lave lidt rav i den. Det skal jeg sandelig også love for, at han får gjort. Desværre går det ikke altid godt for sig. Nu står vi sådan en sexbutik, ikke? Ibo, nu falder hammeren. Har vi ikke nogen rettigheder eller hvad? Seriøst, prøv lige at se hendes øjne der, G. She wants the D. Du kan godt se hendes øjne, hun gerne vil have mig. En ting Ibo hurtigt lærer om Danmark er, at artister ikke spiser kød, som man kan høre her, Ibo overhovedet ikke er glad for. Åh ja, hvis ikke du spiser kød, så kan du heller ikke give nogen blowjob. Svinekød er heller ikke godt for mennesker, mener Ibo. Svinekød er ikke godt for dig. Om det er tilfælde, han spørger lige netop denne person om det spørgsmål, det tror jeg nu ikke lige det er. Svinekød smager sgu godt, det skulle ikke indskyld. Hvad med de hjemløse, Ibo? Hvad har du lært om dem? De synger hele dagen, men jeg håber ikke de får penge for det der. Jeg smider jer tæt på kroner efter dem. Ja, jeg ved det. Jeg er en taber. Ibo er heller ikke ret meget til overs for rødhårede folk. Men jeg har hørt, der er rigtig mange af sådan nogle rødhårede, der er rigtig racister, vel? Ja, jeg kan godt lide kebab. Jeg kan sgu godt følge dig, G. Men bare rolig, bro. Jeg skal nok få dig i godt humør igen. Jeg giver kebab i aften. Der er der for fjernsyn. Gud, er det også. Hvordan har du det med at have din købepige med ude på gaden? Den gjorde den der. Det er min datter. Udover at snakke med de kendte på gaden, så drog Ibo også en tur op til TV2. Hvordan kommer man derind, spørger du? Jo, Ibo har de sygeste tricks op i ærmet. Vi skal bare lige op med en pose chips til Jens. Hvad vil han så ved TV2? Bare lige høre sådan der, om ikke vi må lave sådan perkerfjernsyn. Tror vi slet, vi tager tilbage til strået, Ibo, inden politiet bliver indblandt. Jeg har fortalt dig, hvorfor politiet de aldrig kan fange sådan noget meget af min shabab. Fortæl os endelig, når vi nu er på det emne. De brokker sig bare over, at de ikke er hurtige biler sådan noget. De kunne lære noget af de politibiler, de har i Italien. Skal vi ikke lige holde frokostpause, bro? En Big Mac eller en Big Black? What the fuck, dude? Stop op på McDonald's, så vi gerne have en Big Black. Udover at lære en masse om Danmark, så er Ibo altid klar på at lave damer. Hvem er bare sådan, der lige pludselig bare kysser ud af det blå? Only snapper, G. Oh, snap! Kom, hvis I vil slås. Og så rolig, Ibo. Du må ikke slå på piger. Chill. Er der ikke noget sødt, man kunne spørge en pige om i stedet? I det her tilfælde blondiner, fordi dem ved jeg, du elsker. Åh, blondiner. Kunne du godt finde på at dyrke sex i Paradise? Ja. Yeah. De er sgu så nemme at score. Har du været i byen? Han kører sgu allerede på dem igen. Hvor har I været hen? Vi var bare inde på Simons. Inde i Simon. Fik du scoret hende, G? Hun kunne godt lide mig hende der. Hun må bare træffe, fordi hun har været oppe i Simon. Selvom der skulle bruges rigtig mange forsøg på at score piger. Må jeg ikke bare få din telefonnummer? Må jeg gerne få din telefonnummer? Må jeg gerne få din telefonnummer? Så lykkes det sgu endelig. Må jeg gerne få din telefonnummer? Ja. Skåret blondine. Ibo er glad nu. Bare et rød homie. Lad de yngre børn være. Du er fræk. Du skræmmer de helt forvirrede små unger væk. De kan lige være de der små børn. Heller ikke ældre folk, Ibo. Kom nu. Hvad vil du helst have? Oralsex eller analsex? Jeg kunne godt have fortalt dig, at hun ville have sagt nej. Ældre folk har bare ikke håndkraften til sådan noget længere. Vi er nået til vejs ende. Jeg håber, I har nydt det her indslag. Jeg ved i hvert fald, at Ibo er glad efter, at han fik hende der blondines nummer. Jeg er ordentligt glad. Sådan skal det være, bro. Ha' en god aften alle sammen. I'm out. Peace. Så kort sådan noget der musik og sådan noget. I'm not going to be able to do that.